Gramsespektrum. Vi snotter din mor i ægget. Velkommen til Gramsespektrum. De få udvalgte, som kan eller kender en, som kan se TV3, havde i søndags mulighed for at følge fodboldlandskampen mellem Danmark og Slovenien. De få heldige vil nok også have bemærket, at spillerne skændtes og småslås en hel del. For udenforstående kunne de danske spillere faktisk godt se en anelse barnlige ud, og mange har sikkert undskyldt, at de kunne høre, hvordan det egentlig lyder, når spillerne kommunikerer på banen. Det giver Gramsespektrum her mulighed for. Vi har nemlig sat nogle mikrofoner op i søndags, så vi kunne høre, hvordan det lyder, når spillerne snakker sammen. Peter, giv nu bolden op, mand! Du ægger bolden! Hvad, mand, er der kært? Spil mig! Mig! Ja, her, her! Michael! Spil nu for helvede! Spille! Spille! Spil mig! Jeg er altså helt fri herovre! Spille! Spille! Lad nu være at gå selv, mand! Solorøv, mand! Spille dog! Jeg er helt fri, mand! Jeg er fri! Jeg er fri! Jeg er fri her! Her! Jeg er ikke! Ej, mand! Dommer, mand! Det er eddermame med åndfærd, der! Det er fejhold! Det synes jeg er for latterligt! Det er fejhold, mand! Dommer, Slovenien syrer! Slovenien syrer! Det er noget til dem, dommer! Du skal ikke skubbe sådan til mig. Det må man slet ikke i reglerne. Hvad skubber du til ham, mand? Skubber du til ham? Skubber du til mig? Kad već nekom poklon dajem,